Hvordan har du det med din succes? Jeg har det rigtig godt med min succes, men jeg forsøger at gøre mit bedste for ikke at lade det stige mig til hovedet. Og det føler jeg heller ikke, at det har gjort på nogen måde. Er du ikke forandret som person det sidste år? Nej, det er ikke. Det er klart, at jeg er blevet sat i en anden... Jeg har fået en anden hverdag, og der sker nogle andre ting for mig. Men jeg er sikker på, at... Måske også i takt med, at jeg har været min fars søn, og jeg har set hele det her virvar, der er omkring at være kendt og lave noget, som folk godt kan lide eller ikke kan lide. Så tror jeg, at jeg har fundet ud af, at det handler om at bevare begge benene på jorden. Kan du lære noget af din far og hans musikliv? Om jeg hvad en gang? Du kan lære noget af ham? Jamen, det er netop det. Det føler jeg måske, jeg har fået med derfra. Hvad tror du nu, at du kan bruge din succes til, ligesom hvis vi ser fremad? For det første vil jeg bare gerne bruge den til at lave en plade mere. Og så vil jeg håbe på, at folk de tager lige så godt imod den, eller bare halvt så godt imod den, som de har taget imod den her. Det er vel det. Og så synes jeg er blevet... Man oplever også, når man tager ud og synger sine sange for folk, det kan godt være meget inspirerende, synes jeg. Altså at se, hvad de egentlig gør ved folk. Og hvordan har det været her på Færøerne? Det har været en kæmpe oplevelse. Ikke mindst at spille koncerterne, det har været en meget, meget stor oplevelse. Men også bare at være ude og sejle og se jeres smukke land, altså det er virkelig flot. Har du tænkt lidt over, nu er det gået rigtig godt og hurtigt opad. Har du tænkt over, hvornår det går nedad igen? Man på et eller andet tidspunkt, der finder det vel nok en balance, går ud fra. Og jeg er godt klar over, at man ikke kan være på toppen hele tiden. Sådan er det bare. Men det må man jo bare acceptere. Og være glad for, at man overhovedet har fået lov til at opleve at være på toppen. Hvad er den største forskel mellem at være en, ukendt producer til at være en kendt popmusiker? Jeg har ikke rigtig mærket forskellen. Selvfølgelig er forskellen, at når jeg går ned ad gaden, så er der nogen, der tager et billede, eller nogen, der gerne vil have en autograf. Det er jo selvfølgelig, det er én ting. Men ellers har jeg ikke rigtig mærket forskellen endnu, fordi jeg som sagt selv føler, at jeg bevarer mig selv i det her. Jeg ønsker ikke at blive til en anden, bare fordi jeg har succes. Nu kommer du frem med dine egne tekster, personlige tekster, din egen musik. Hvad synes du så om X-Factor for eksempel? Jeg synes, at det er glimrende, at der er nogle dygtige sangere derude i verden, som bliver opdaget på baggrund af det. Det synes jeg er fint. Og så det her kommende år, hvad skal du bruge tiden til? Jeg skal spille en rigtig, rigtig masse koncerter rundt omkring i Danmark. Og forhåbentlig her igen på Færøerne en dag vil jeg gerne tage hele mit band med og give en stor koncert. Og hvordan er det at spille live, de her sange? Jeg synes, det er fedt. Det er skønt. Det er en stor... det er sådan en meget synge med koncert, har jeg lagt mærke til, når jeg har koncerter. Folk, de synger rigtig meget med. Så hvis jeg selv har glemt teksterne, så kan jeg kigge ned på folk, og så minder de mig lige om, hvad der kommer næst. Der er rigtig mange mennesker i aften, bare for at se dig, tror jeg. Eller jamen, måske også os. Det kan være. Hvordan har du det med dine fans? Jeg har det super godt med mine fans. Har vi det ikke godt sammen? Fedt. Ja, Marcus, vi siger mange tak, fordi du snakkede med os i aften, og vi glæder os til at få en sang lige om lidt. Det var en fornøjelse at være her. Tak skal I have.